den der, der? Ihr Onkel Anders. Hat ja alles gesehen, Oline. Jo, vi må hjælpe. Nå, hvad er I også her? Ja, vi fejrer den sidste dag i ferien. Ja, i morgen begynder livet til alvor. Og Pers første skoledag. Ja, du er blevet en stor dreng. Ja, au. Jo, ved I hvad, så vi inviterer jer to i Rutsjeberg. Nej, ja, nej. Heller ikke, mand. Er I bange? Jamen, det er du, der ikke svømmer i Rutsjeberg. Det taler man, at der er en frisk og rask, mand. Jeg synes, onkel Anders ser lidt bleg ud. Ja, hvad er det, Anders? Er du blevet syg? Nå, I ikke spurgt, det gømmer bare lidt.